og velkommen til et noget mystisk Eric Morlick. Det er ikke sådan rytmisk super kompliceret, eftersom det bare er 32 dele i grupper på 6, og så lidt til sidst for at få det til at gå op i forhold til en takt. Det, der er sådan lidt syret ved det her lick, det er måden, det stikkingen er på, det vil sige fordelingen af slag i hænderne, men også den måde, det bevæger sig rundt på sættet på. I meget moderat tempo, så lyder det sådan her. Og det sjove ved ligge, det er jo den her bevægelse, som det er. Det ser meget sjovt ud. Som sagt, så går det ud på, at man egentlig bare har grupper af 6 32 dele med lidt til sidst, som sagt. Og det første af de 6 slag, som grupperne består af, det er et stortrumslag. Så kommer der 5 i hænderne. Spiller man det med hånd-til-hånd stikking på stortrum og lilletrum bare, så bliver det noget i den her stil. Men det, der så er lidt specielt ved det her, det er jo stikkingen. Her er det bare venstre, højre, venstre, højre, venstre, for at fylde de 5 slag ud i hænderne. Men stikkingen i ligget her, det er 2 højrehåndslag, 1 venstrehåndslag med accent, og så 2 højrehåndslag igen. Hvis jeg spiller det samme, bare med en rigtig stikking, hvor jeg har højre hånd på gulvtammen, så bliver det sådan her. Når man har den øvet ind, så er man faktisk næsten ved at være der. Fordi så skal man bare have det fordelt på sættet, og den rigtige fordeling ser sådan her ud i nogenlunde moderat tempo. Og forklaret, så er det først stortrumslag, og så kommer de 2 højrehåndsslag, hvor det første er på første tomme, og det næste er på lille tromme. Og så kommer der et accentueret venstrehåndslag på første tomme, og 2 ghostnotes på lille tromme. Så det vil sige, at de 6 slag i træk er meget, meget langsomt. Sådan her. Jeg håber, det var noget, du kunne bruge til noget, men det er i hvert fald sjovt som øvelse. Men ellers så kan det være, at vi ses næste gang. Hej!